Hej og velkommen til Susannes. Så bliver det spændende at se, hvor mange der vil lege med i dag. Jeg starter lige med noget ødelæg her. Så kan vi se, hvor mange der kommer ind. Jeg kan se, Astrid kigger med, og Anita kigger med. Hej og velkommen til. Jeg er lige i destruktiv mode her. Jeg ødelægger lige min julekalender. Det er meget godt i tråd med, at vi skal dele ting, i hvert fald hos mig, i plastik og i papir og karton. Så nu kan jeg tage plastikken ud af julekalenderen, og så kan vi bruge kartonet. Velkommen til og glædelig jul. Astrid er med, Maj-Brit er med, Annette er med, Anita var med. Se om der er flere, der kigger ind imens, så sidder jeg bare lige og prøver at flå min kalender lidt fra hinanden her. Hej og velkommen til. Vi gør lige det samme med forsiden her. Og vi har sådan en fin forside at kigge på i hele december måned. Så tænkte jeg, at den ikke skulle gå til spilde. Så derfor så splitter jeg lige min kalender ad. Det behøver man jo ikke. Men det gør jeg. Det vi skal i dag, det er, at vi skal jo, eller jeg skal, lave opbevaring af mine kalenderting. Og jer, der har set med sidste år, vil nok ikke se, at jeg gør noget, der er meget anderledes end sidste år, andet end måske lige det her. Det gjorde jeg ikke sidste år. Det tænker jeg, vi skal gøre i år. I de her sparetider, så ødelægger jeg det. Så genbruger vi noget karton. Og det gør vi simpelthen på denne her måde, at vi bruger forside og bagside. Og jeg skal lige have repareret den her, jeg lige fik ødelagt. Og det gør vi simpelthen ved, at vi bare lige lægger noget lim her. Og så kan den lige få lov til at klistre sammen her. Sådan. Det er jo sådan, når man var lidt voldsom. Jeg kan lige rykke den lidt mere sammen her på forsiden, så det ser pænt ud. Eller nogenlunde pænt ud. Det prøver vi lige. Og så lægger jeg lige den væk, og så kan jeg mærke, at den klister lidt, men den rører jeg lige til siden. Jeg ved jo godt, at vi har hver vores systemer i forhold til, hvordan vi opbevarer ting. Og det skal I også bare blive ved med. Den her live, den er tænkt lidt, så man kan se, hvad er det, jeg gør. Og I kan spørge mig, hvorfor gør du det, hvis jeg ikke selv får det sagt. Hvis der er nogen, der synes, det er interessant. Og det var der i hvert fald sidste år. Og det er faktisk også derfor, jeg har lavet de sider, som ligger op i filer, man kan printe ud. Der hedder Marianne Design Julekalenderen. Det er simpelthen for at hjælpe til, hvordan kan man få styr på det her. Og jeg kan ikke få styr på det, for jeg kan ikke få den her lagt flat. Sådan. Og som sagt, I gør jo bare, hvad I synes. Men lige nu, så tænker jeg, at jeg vil genbruge denne her indpakning til kalenderen. Og det bliver ikke super godt skåret lige og alt muligt andet lige nu. Lige nu er det bare et spørgsmål om at få skåret den her sådan så ren som muligt. Så kan vi altid skære det lige og pænt. Jeg kunne også have taget en saks, men jeg synes faktisk, at det var lidt nemmere lige at tage her i maskinen. Jeg skal lige lidt tættere på her omkring. Så skærer vi også lige den her. Og den klister stadigvæk. Og den er ikke skåret helt igennem. Så. Nu har jeg lige skåret den her fri, og så kan vi altid gøre det med forsiden, som jeg lige fik ødelagt. Men det er fordi, nu har jeg det her stykke karton, og jeg gemmer jo alle mine stempler og dies i de her lynlåsposer. Og det betyder, at jeg skal have fundet et system. Og systemet for mig, det går ud på at tage de her A4-ark, jeg har lavet, hvor jeg simpelthen har printet et ark med store motiver
og et ark med små motiver. Og dem har jeg tænkt mig at bruge sammen med det her. Og det jeg så egentlig gør, det er, at jeg starter faktisk med at pakke hele skidtet ud igen. Så jeg starter med at holde lidt styr på, hvad de forskellige ting. Det her, det er det nummer 1. Vi fjerner lige alle mine ekstra udskæringer. Nej, det gør vi ikke. Jeg skal lige bruge sådan en og sådan en. Og skal lige se, om jeg har en uden noget. Den der behøver jeg ikke sådan. Så har jeg det, som denne her kan blive til. Det var nummer 1. Det ligger vi lige her. Fjerner lige alle de her poser. Nummer 2, det var jo det her fine juletræ. Så jeg laver et juletræ her. Det kan være grønt, eller det kan være hvidt. Og så tager jeg alle de andre, der ligger væk. Og så mit juletræ. Nummer 3, det var vores bånd. Den kan jeg med det samme smide væk, fordi det her det kommer ikke til at gemme særlig længe, forstået på den måde, at det er jo en forbrugsvare. Nummer 4, det var et stempel, hvor der står Christmas på. Det har jeg ikke nogen stempelprøve af, så det skal jeg lige holde lidt styr på. Nummer 5. Jeg ser, om jeg kan få det her ud. Det var min rensdyrdeje. Og jeg har nogle ekstra rensdyr her. Ikke sådan hele cirklen, men bare selve rensdyret. Men der kan jeg jo skære en cirkel til. Men det er mere for, at jeg kan huske, at det var nummer 5. Fordi lige pludselig, så kan det godt blive sådan noget rodet noget, det her. Og specielt, når jeg nu laver det på en live. Det her, det er noget juletræ. Det var nummer 6. Den bliver også lige nødt til at holde sådan lidt samlet. Endnu et rensdyr. Det er forkert rækkefølge, men det er lige meget. Nummer 7, det var de her billeder. Det er også noget af det, der rører over min pulje herover, så nummer 7 smider jeg ud. Fordi den kommer jeg ikke til at gemme som noget, jeg har fået i Marianne julekalenderen. Og det er igen, fordi det er en forbrugsvare. Når jeg først har brugt den, så er den væk. Så havde vi den her nummer 8, som var en deje og et stempel, sådan, til en lille snemand. Og der lavede jeg jo nogle forskellige, og hvis der en af dem her synes ikke er så pæn, så er det den, jeg gemmer. Det bliver ham der. Resten ligger jeg over til siden. Min skabelon her, den ligger jeg også lige over til siden. Så fandt jeg en nummer 9. De ligger ikke helt i system hos mig. Men det er heller ikke så vigtigt. Det er mere, vi lige får legnet op, hvad er det her egentlig. Se, vi skal lige have til en næsehue, den er der, og så de andre ting rører herover. Så var der nummer 11. Det var et stempel, den kommer vi også til at have liggende sammen. Nummer 12. En stencil, og den her, den er kun, eller undskyld, en dies, den er halv. Så den lægger jeg væk til det, vi skal bruge det til nu i hvert fald. Så kommer alle vores stjerner i nummer 10. Jeg skal lige have noget plads her. I kan godt se, det er sådan noget, der kommer til at fylde her. Men det er kun lige til, jeg får pakket dem her ud. Og jeg kunne også have gjort det sådan lidt enkeltvis. Men det er simpelthen nemmere, synes jeg, at jeg lige får lagt det hele op. Og så træffer jeg sådan nogle overordnede beslutninger. Det her det er også en forbrugsvare. Så 15 smider jeg også nummeret ud. De her stencil. Jeg tænker ikke, det er så vigtigt for mig at vide, hvor jeg har fået dem fra bagefter. Hvis jeg bruger dem, så bruger jeg dem. Så derfor så vælger jeg også at smide denne her ud. Men derfor skal I nok få lov at se, hvad jeg gør ved dem. Så har vi en sommerfugl nummer 17. Så er der nummer 19 her, kan jeg se. Hvad var det? Det var, jeg kan jo ikke engang huske det efterhånden. 19, det var et stykke græs. Den har vi der. Så er der en tom pose. Så har vi nummer 20. Det var også nogle af de her ark. Dem ligger vi også bare til siden. Jeg tager lige dem her lidt op i højden. Smider denne her ud. Så er der nummer 24, det var den her fine blomst, vi fik lavet. Der var lige et mere af dem der.
Så er der noget bånd her. Det var nummer 18. Det ryger også i den her pulje, fordi det er heller ikke noget, som ligesom er i tema med dem her. Så er der en nummer 21 her. Og grund til, at jeg holder dem sammen med nummeret, det er simpelthen fordi, at når jeg skal pakke det her, så vil jeg gerne vide, hvilket nummer det kom fra. Sådan. Nu har vi legnet en masse op her, og nu skal jeg ligesom beslutte, er der noget af det her, der er ens? Jamen, det er der. Det er, der er et juletræ her, og der er et juletræ her, eller et træ. Og det er noget, der er det samme for mig. Så de her træer, de skal ligge i samme kategori. De kan også godt ligge i samme pakke, synes jeg. Det her var nummer 2, det skal jeg huske. Og denne her op er nummer 14, det skal jeg huske. Træ er for mig det samme som det, der hedder hus og have. Så græsset hører faktisk også i den kategori. Så derfor lægger jeg også mit græs herover. Det her det er blomster. Det kunne jo også være hus og have. Men blomster, der har jeg en kategori for sig selv, der hedder blomster. Der er også nogle dyr. Der har jeg en kategori, der hedder dyr. Så derfor hører de heller ikke til. Jeg har også et juletræ i stempel. Men stempel har jeg for sig selv, og træer har jeg for sig selv. Dejes har jeg for sig selv, med mindre at det er et sæt, ligesom her, hvor vi har en dej og et stempel, så må de gerne være sammen. Så nu har jeg ligesom skilt noget ud og sagt, det her det er en fælles kategori. Så hvis vi tager noget af det, der er det nemmeste for mig først, så rykker vi lige denne her op. Vi rykker lige på sommerfugl og den her, og så tager vi simpelthen denne her. Det er en tag, og der er kun én tag. Vi kan også kalde den en ramme, hvis man ville det. Men det jeg skal, det er, at jeg skal have den opbevaret. Og der kigger jeg jo på mine lynlåsposer, og så finder jeg en lynlåspose, der passer i størrelse. Og det er ikke altid, at jeg har brug for, at det skal være den store størrelse. Det kunne jo måske nok bare være den lille størrelse. Men hvis jeg skal have noget reklame på, og det vil jeg jo gerne, så bliver jeg nødt til at bruge denne her. Så nu skal vi lave en indpakning til denne her, og der er det her karton kommer i spil, fordi vi kan lige så godt genbruge. Så jeg laver lige en plads her. Så sikrer jeg mig lige, at jeg har en lige flade et eller andet sted. Jeg vil ikke have den der del med, så det skal jeg lige af. Og jeg kan jo lige så godt starte med at bruge det her karton. Nu ved jeg, hvad højden er på denne her. Eller hvad hedder det, ved jeg ikke, men jeg skal finde højden. Og jeg måler bare sådan her på slum cirka. Det er deromkring. Så skærer vi lige et stykke her, så kan jeg lige tjekke, om det er lige, det var det ikke. Så vil jeg simpelthen skære et stykke karton, som kan være nede i min lynlåspose. Det blev der. Og det er jo rigtig fint, at det er noget med træer på her, hva'? Nu skærer jeg lige en til. Jeg kunne lige have tjekket bredden. Den er 2¾ til mine her. Så kan jeg lige skære en mere. Og vi kan lige se, om der kan være en mere. 2¾. Det kan det godt. Der røg lidt tekst med. Så har jeg faktisk allerede skåret 2 til 2 poser. Skynd mig lige at trykke. Og jeg skal jo huske, at mine børn om et eller andet. Glædelig jul og velkommen til. Hej Camilla, hej Lene, hej Birgit, og Susie, og Connie, og Lone, og Linda, og Lotte, og Marianne, og Annette. Så tror jeg, jeg har nævnt jer alle sammen. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager en af dem her, og der kan jeg jo vælge selv, hvad det er for en, jeg synes, jeg vil bruge. Nu tager vi den her, vi startede med. Det er nummer 1. Da det her ligesom var sættet i nummer 1, så skal jeg på en eller anden måde have det her på, og jeg skal bruge en af dem her for at fortælle mig selv, at det her det var Marianne Design julekalenderen. Og jeg tror, jeg bruger den her lille udgave. Det kan godt være, at jeg kan huske det på baggrunden, men det er altid rart lige at blive mindet om, hvor tingene er fra, når der er nogen, der spørger. Og det gør I jo faktisk ret meget, efter jeg begyndte at lave live over hos Luna også. Så sætter vi lige den på her.
Og så vil jeg egentlig bare sætte den her tag på. Fordi den er jo i dejesættet. På med den. Denne her er jo egentlig ikke i dejesættet. Men det er, hvis man kombinerer den. Så hvis man har brug for at blive mindet om, at man jo kan bruge de her to sammen og så skære et hul, så vil jeg også sætte den her på. Det har jeg ikke, så derfor lægger jeg den væk. Men jeg har brug for at blive mindet om denne her. Og nu har jeg jo det i hvidt i hvidt, og det er måske ikke super godt at have det hvidt i hvidt. Så derfor så skynder jeg mig lige at tage en eller anden farve. Og hvad har vi lige her, vi kan bruge? Skal vi ikke bare i dagens anledning tage min lumberjack her? Og lumberjack, der har jeg faktisk et lidt andet værktøj, jeg er begyndt at lege med, hvis jeg kan finde det. Hvor har jeg gjort af det? Hvor har du gjort af det, Sus? Så er den. Den er her. Det er sådan en her, hvor man har noget pensel i her. Og jeg er ikke super god til at bruge den. Jeg øver mig. For at lære, hvordan kan jeg bruge den her, og det er et værktøj, jeg kan bruge. For jeg kan faktisk godt rigtig godt lide ideen i denne her. Og det er simpelthen det her med, at den er nem at tage med. Den fylder ikke så meget, og jeg kan pakke den ind, som jeg vil. Og nu laver jeg bare sådan noget kant her i første omgang. Så kan jeg altid fylde den lidt ud, hvis jeg vil. Jeg tager lige lidt mere farve hernede. Og jeg skal nok øve mig lidt i at bruge denne her. Lige nu har jeg kun én, for jeg har købt et sæt og delt med en veninde. Jeg tænker, at jeg skal prøve at købe et sæt mere, så jeg har lidt flere farver at lege med. Og så skal jeg øve mig lidt i den, fordi den gør jo noget forskelligt, om man har denne her nede og kun bruger en lille del af penslen, eller man skubber den helt op og bruger sådan penslen på en anden måde. Den er mere blød nu, og hernede der bliver den mere hård. Men jeg kan godt lide at kan lukke den her, putte låg på, og så har jeg samlet det her, og jeg har ikke ødelagt penselhårene. Og den her, den skal jeg have markeret på en eller anden måde med rød, så jeg ved, at den bruger jeg til alt, hvad jeg laver med rødt. Jeg har jo ikke brug for at dele det op i ink og oxide og alt muligt andet. Jeg bruger det, som jeg har lyst til. Nu sætter jeg den her på tværs, bare fordi det havde lyst til. Og så skal jeg markere, at det her, det er nummer 1. Og der har jeg fundet en gammel deje. Jeg har jo noget med alfabeter. Og jeg har fundet en gammel deje, der ikke har noget nummer. Så jeg kan desværre ikke, og heller ikke noget navn, det har jeg ikke noteret. Som sagt, det gjorde jeg ikke, da jeg startede på alt det her. For der synes jeg ikke, det var relevant. Men nu vil jeg så hernede et eller andet sted sætte nummer 1. Smid den her ud. Den kunne jeg også have brugt, hvis man ville det. Men jeg gør det på den her måde. Så putter jeg det i en lynlåspose. Og der er det så, det er heldigt, hvis jeg har skåret den rigtigt, så den passer. Ellers så må jeg lige trimme den lidt mere. Men den burde lige kunne være der. Det kan der også. Så lægger jeg min deje med skæresiden op mod kartonet, for så ødelægger jeg ikke posen. Stille og roligt begynder posen at blive slidt heroppe i kanten, og så kan jeg jo altid bare skifte den ud. Men lægger jeg skæredelen ned mod pappet, så får jeg ikke skåret igennem posen. Det jeg så vil gøre nu, og nu har jeg proppet dem ned i bunden, så det gør jeg senere. Men når jeg nu har sådan nogle ekstra dele, der er skåret, så lægger jeg dem eventuelt herned. Eller også så er det, at jeg har min artbindkasser, hvor jeg så vil lægge den her i, og lægge den for eksempel under rammer eller tag. Det her det er nu et tag. Og jeg har så de her plastikkasser, jeg køber i udlandet, hvor jeg så har et tema, der hedder tag, der vil den her ryge i. Og så ved jeg, hvor den er fra næste gang. Så kunne vi prøve at tage en, hvor vi skal kombinere lidt. Og her der er noget blomst, og her der er noget blomst. Jeg kan vælge at have dem hver for sig, eller jeg kan kombinere dem. Og jeg tænker egentlig, at for mig der er det fint at kombinere dem. Fordi de kommer jo fra en julekalender. Og det er ikke sikkert, at jeg skal bruge dem sammen. Men det gør ikke noget for mig, at jeg har puttet dem i samme pakke. Så nu skal jeg jo så finde en pose, hvor der er plads til, at hvis jeg havde samlet de her, og det skal jeg jo så have gjort, så skal det kunne være nede i en pose. Og det kan det faktisk godt stadigvæk
i den samme størrelse. Og der havde jeg jo allerede skåret nogle stykker til her. Den skal lige trimmes lidt i kanten, kan jeg se. Ellers så bliver den lige stram nok. Og så laver jeg lynhurtigt en lomme til det også. Og igen, jeg vil gerne huske, at det er Marianne julekalenderen. Og det vil jeg gerne kunne huske på min forside. Hvis man synes, det bliver for trængt her, så sætter man den jo bare om på bagsiden, hvor man putter dejene i. Men jeg vil gerne have den på forsiden. Og jeg sætter den også herover denne her gang. 21 og 24, og nu kan jeg tilfældigvis huske, at det her var 24. Denne her. Så skal jeg lige have skåret denne her. Og der kan man jo skære i præcis det, man har lyst til. Man kan lave en flot udgave, eller man kan bare lave sådan en prøve her. Hvis jeg nu havde lavet en ekstra, som var farvelagt eller noget, så ville jeg bruge sådan en. Og det er måske en af dem, der ikke var blevet så kønne. Hvis jeg havde farvelagt noget, så ville jeg tage den og sige, det er så mit eksempel herover. Man kan også vælge at gå den anden vej og sige, hvis jeg nu har en, der var perfekt, så er det den, jeg vil have liggende her. For så ved jeg næste gang, hvordan den kan se ud, når den er blevet perfekt. Nu tager vi lige den her og laver i forskellige farver. Så det behøver jeg ikke at gøre sådan en af gangen, så det gør vi lige samlet. Vi skal have noget grønt. Vi skal have noget lyserød. Og så får vi noget sort. Den var der. Så laver vi lige sådan en sort en her. Og farverne her er for mig underordnet. Det, der er lidt vigtigt for mig, det er at se forskel på de her dele. Så jeg ligesom ved, at det er tre dele, jeg skal finde hernede i min pose. Og som sagt, så kunne jeg godt putte det i hver sin, men jeg udnytter det lidt og putter nogle af tingene i det samme. Sådan. Stilken har vi der. Og yes, sådan. Og så vil jeg på denne her side, der vil jeg lave et lille opsæt. Så vi starter lige med at putte denne her på. Og jeg kan jo altid tage en tus bagefter og give den lidt farve, hvis jeg synes, den skal have det. Vi limer den på. Der. Så tager vi lige blomsten her og limer den på. Jeg synes altid, at på de fleste dage, der er det faktisk rart at have sådan en prøve af, hvordan ser den ud og hvilke dele sidder hvor. Så jeg laver stort set altid sådan en udgave her i min egne. Så skal vi have den her dut på her. På med den. Sådan. Så skal jeg jo fortælle, hvad er det for en hvad er det for nogle datoer, den kommer fra. Det var det, jeg ville sige. Så jeg skal selvfølgelig have skrevet 21 ud for denne her blomst og 22 ud eller 24 ud for den anden. Og det vælger man jo helt at gøre præcis, som man har lyst til. I behøver heller ikke at gøre det på den her måde. I må også rigtig gerne gemme det på, magnetplader. Hvis det er den måde, som I ønsker at gemme jeres ting på, så skal I selvfølgelig bare gøre det. Jeg kan bare godt lide denne her måde, og jeg kan godt lide at have det gemt i temaer, og ikke nødvendigvis så meget i mærker. Det er der nogen, de sætter alle deres fra Marianne Design for eksempel. De skal sidde sammen, og alt hvad der er for julekalenderen, når man nu har fået sådan en, det skal sidde sammen. Den bruger jeg altså ikke. Er det modsat? Var det her ikke den sidste, vi fik? Husker jeg forkert? Nu har jeg ikke min tag i rækkefølge. Jeg synes, at det her var den sidste, men det kan da godt være, at jeg husker forkert.
Er der nogen, der vil modsige, hvem var det, der skrev? Det var Astrid. Det er lidt sus, hun går lynhurtigt ind her. Det er omvendt, siger jeg Janni også. Jeg kigger lige her. Dagens live. 24, det er ret i. Jamen, så gør man bare sådan her. Vupti. Og vupti. Så sætter vi den der. Og så sætter vi den der. Og så siger jeg tak. Det er lige det der med at huske det. Så tager jeg lige en tus herover. Nej, det bliver selvfølgelig en rød en. Og så kan vi lige lave lidt rødt herop. Ikke noget, der behøver at være flot og smart, men bare for ligesom at vise, hvis jeg nu ikke kan huske, hvordan sådan en kan se ud, så har jeg lige gjort sådan. Og så putter vi den her ned i. Hov, den stritter lige en lille smule ud over kanten her. Klip. Og ned i posen med den. Og den driller selvfølgelig lige. Sådan. Og så putter jeg igen dem her så vidt muligt. Det kan være lidt svært på de små dele. Hov. Men skærer siden ned mod pappet, så holder mine poser længst. Sådan. Så har vi en kategori, som jeg ved er blomster. Sådan. Så hopper vi videre. Og kan tage denne her. Jeg har en kategori, der hedder stjerner. Og det er fordi, jeg har alle stjernetegnene fra, er det Bailene, tror jeg, der havde lavet stjernetegn. Den var der. Se, det her det er stjerner, men det er det her jo også. Og så kan man jo gøre op med sig selv, at når man bruger sådan en her stjerneranke, vil man så bruge den? Eller vil man bruge den til andet end jul, for eksempel? Hvis man kun tænker det i jul, så skal man jo nok gemme det i en kategori, der hedder jul. Men jeg har meget sådan stjerner, kan man også godt bruge på konfirmationskort og fødselsdagsting. Fordi man kan jo bruge en tekst, der hedder, du er en stjerne. Og man kan bruge stjernerækken her i en blomsterdekoration, man sætter på et kort. Så derfor så vil jeg ikke læg den andre steder ind i stjerner. Og så kan jeg jo i princippet lige så godt pakke det her sammen i en. Og det gør jeg. Det kan også godt være, at jeg vurderer, at der er så stor forskel på, hvad det her er, så jeg ikke synes, det hører i samme pakning, men stadigvæk i samme kategori. Det er jo igen ligesom, hvad er man til? Hvordan kan man godt lide, at ens ting er opbevaret? Men jeg har det sådan, hvis jeg tænker, at jeg skal bruge stjerner, så synes jeg, det er fedt, at jeg bliver præsenteret for alle de stjerner, jeg har. Uanset om de er nye, gamle, brugte eller hvad det er. Og så har jeg gemt i en kategori med stjerner. Nu tager vi den samme størrelse pose som før, og tager lige en vurdering af, om vi synes, at den er stor nok til de her ting, hvis de skulle sættes på. Hvis jeg også sætter alle dem her på, så kan det godt blive lidt trængt, hvis jeg vil have logoet. Så jeg tror faktisk, at jeg vil gå op i nummeret større af en pose. Og den ser sådan her ud af dem, jeg har. Og der har jeg jo ikke skåret noget karton til, så det bliver jeg lige nødt til at gøre. Så jeg tager igen noget af det karton, jeg har i rest. Det kan vi lige så godt bruge først. Og så skulle vi have skåret igen. Jeg kan lige starte med at lave den lige i kanten. Sådan er det. Det er meget nemmere, når den er lige på alle ledere og kanter. Og vi tager også lige den der. Det var den nemlig ikke helt før. Og så kan jeg overveje, om jeg vil have tekst med på det, jeg putter i. Jeg kan også bare skære et stykke denne her vej. Jeg kan jo bruge det præcis, som jeg har lyst til. Jeg kunne også have det store Marianne-logo, hvis det var det. Jeg tænker lige, at jeg skærer denne her vej. Så jeg skal have en højde, der er cirka her. Et hak i kartonet, så ved jeg, hvor jeg er. Når jeg ikke har mere af det her, så bruger jeg jo selvfølgelig bare noget almindeligt karton.
Men jeg synes bare, det var lidt fedt at lige genbruge, hvad vi nu har fået ind ad døren. Så den kunne godt have været lidt længere oppe i toppen, men jeg tænker, det går. Den skærer vi lige her. Og så tager vi lige og kan skære en mere, hvis det skulle være. Vender den lige om. Så vil den passe i samme størrelse. Og rykker lige her. Nu har vi vores kartonstykke her, og vi har faktisk to. En med lidt rødt tekst, og en med lidt tekst heroppe, og jeg tænker, at vi tager den her med lidt tekst. Og nu er jeg heldig, nu kan jeg se, hvilke nummer de har, så nu laver jeg ikke fejl. Jeg skal have den her i, og jeg skal have noget stjerner i, og jeg skal have et logo. Og her kunne jeg måske godt overveje, om jeg ville sætte et stort logo for at dække det tekst, der var. Så det tænker jeg, det gør vi. Det behøvede jeg ikke, men det gør jeg. På med den. Sådan. Så kan den her stjerneranke fint sidde ved siden af. Prikket lidt, så den hænger sådan rimelig okay fast. Og det er simpelthen, hvis jeg kommer til at putte nogen, jeg har skåret ekstra i på forsiden, så skal de helst ikke hænge for meget fast i det, der er her. Så den får vi lige på. Så er der alle de her stjerner, jeg havde skåret i forvejen. Dem kan vi jo lige så godt bruge. Og det er perfekt, at de er skåret i en anden farve. Undskyld, jeg skal lige herop. Jeg var lige ude af billedet. Det gør nemlig, at jeg jo så ligesom kan se, hvad kommer fra samme sæt. Sådan. Så er der alle de her stjerner, som røg ud af denne her. Og dem tænker jeg altså, at jeg vil gemme også. Fordi nogle gange, så skal man bruge små stjerner, og så glemmer man, at man faktisk kan skære sådan en dej. Og så får man nogle små stjerner ud af det. Så det kan jeg anbefale, hvis man kigger efter størrelser. Så stiger man så nogle gange blind på tingene. Så derfor så laver jeg lige sådan en stjerne opsæt her af alle de små, jeg skar ud. Uanset om de er i samme størrelse eller ej, så får de alle sammen lov til at komme på her. Sådan, tror jeg. Og så har jeg de der, de skal lægges ned sammen med, fordi dem havde jeg ikke nået at lægge væk. Så nu tager jeg det. Nej, det gør vi ikke. Vi skal lige skrive nummer 10 og nummer 12, så jeg skal lige finde nogle ettaller her. Og skal lige have det her ud. Der var et total. Der er helt sikkert nogle ettaller, når jeg sådan roder igennem her. Jeg har skåret mange af dem her. Så der burde være nok. Et tital. Og lige lidt klister, det sætter vi hernede. Og et nul skal der på. Sætter vi her. Og så skal vi finde et tal mere. Til 12. Den sætter vi herop, så vi er ikke i tvivl om, hvad det er. Og det er kun i forhold til, at der er nogen, der spørger. For i princippet kunne det jo være lige meget, men der er måske en, der siger, jamen jeg har også julekalenderen. Nå, men det er den fra Marianne Design, den 2022, og den var i pakke nummer 12. Så ved man måske præcis, hvor man har det derhjemme, når jeg siger sådan. Og så synes jeg egentlig bare, det er lidt sjovt. Så laver jeg også noget kreativt for mig selv, i stedet for altid at lave noget kreativt til nogle andre. De her ekstra stjerner, enten putter jeg i en æske, jeg har, hvor der er stjerner i, eller så ryger de ned, hvor selve dejen er. Og lige nu får de lov til at blive puttet her i. Sådan. Så skal jeg lige herover, for jeg skal lige have nogle lidt mindre poser, fordi alle sammen behøver ikke at være i de der store.
Væk med dem. Det er altid rart at få noget bordplads. Så er der nogen, der tænker, Sus, hvad gør du med sådan en, hvor der er både et stempel og en deje? Jamen, der vil jeg gøre nøjagtigt det samme. Men nu er det sådan, at det her, det tænker jeg, det er en af dem, jeg ikke kommer til at gemme. Det er meget hyggeligt, men jeg stempler ikke særlig meget. Så umiddelbart, så er min plan ikke, at denne her, den skal gemmes af mig. Og derfor, så vil jeg stadigvæk lige gøre sådan her. For så er det hele samlet, og hvis der er en, der ender med at købe den af mig, så ved de, hvor den er fra, og det ved jeg også. Så den vil jeg bare putte sådan her i en pose, og så vil jeg lægge den et andet sted, hvor jeg har ting, som jeg sælger eller giver væk. Men så har jeg jo den her lille nissehue. Og den skal vi jo lige have samlet. Og den tænker jeg, den kan være i sådan en lille bitte pose her. Den behøver ikke at have en stor. Så nu tager vi lige igen det her stykke pap. Og så skal jeg lige have skåret en pose til det her. Det kunne godt være der. Sådan. Og den har så en lidt mindre bredde, der hedder deromkring. Lige mål igen. Der. Sådan. Og jeg tjekker lige, inden jeg putter for meget i, at den godt kan være der. Det kan den godt. Det er mere her bredden, fordi det er nogle gange svært at få dem i. Så skal vi have sat noget på, og der kunne jeg egentlig også godt bruge en stor her. Så kunne jeg dække teksten. Jeg kunne måske også bare bruge en lille. Og så sætte den lidt for skudt. Men jeg tror egentlig, jeg tager en stor. Det må vi godt. Så det bliver lige den store, der bliver sat på her. Jeg kan rykke den ned i hjørnet, tænker jeg. Så har vi årstallet ned i hjørnet. Og så skal vi lige have lavet vores nissehue, fordi den havde vi jo ikke samlet, så den samler jeg lynhurtigt. Sådan. Og så vil jeg lime den på. Hov. Sådan. Og så sætter vi den på her. Og det her, det er nummer 9. Så finder vi lige et 6 eller et 9-tal, og sætter nummer 9 på. Og den vil jeg så gemme i min julekategori, og jeg har en julekategori, som hedder nisser, eller nisser og julemænd. Jeg tror bare, at den hedder julenisser, og så hedder den dies. Og den kategori vil den jo komme i. Sådan, og igen skære delene nedad. Og de ekstra huer, som jeg smed herover, dem vil jeg putte i, inden jeg lægger det væk. Og væk med den. Sådan. Se, så har vi denne her. En sommerfugl og en mariehøne. Og det er jo dyr. Så jeg laver selvfølgelig en lomme med dyr. Og der skal jeg jo så bestemme, vil jeg være i den lille, som jeg lige har brugt, eller i nummeret større. Og når jeg sætter dem her op, så kan de faktisk godt være i den lille. Så der er ingen grund til at bruge en stor pose, så kan jeg lige så godt bare bruge en lille. Og der har jeg stadigvæk et stykke karton her, jeg lige skal finde ud af, hvordan jeg vil bruge bedst muligt. Jeg tror, jeg har rigeligt karton, men nu udnytter vi det, vi har. Og skærer her omkring. Der. Og så skal vi have lidt af i højden. Det bliver cirka der. Og det her smider vi væk. Så har jeg en her. Og jeg skal igen have sat et eller andet på et eller andet sted, hvor jeg nu synes. Og den sætter vi lige midt i det hele, så vi fjerner Marianne-logoet. Der.
Og er vi enige om, at det var sådan her? Fordi nu er jeg allerede rodet rundt i dem. Haha. Vi skal lave en mariehøne, så jeg skal have noget sort og noget rødt. Så det kan jeg lige gøre. Sort og et stykke rødt, det er jeg løbet tør for. På denne her side, så må vi finde noget på den anden side. Det var lige her. Og sort og rød. Og så kunne vi jo, hvis vi klipper lidt her med det samme, lave en sommerfugl. Og den kunne jo blive... Ja. Hvad har vi rest? Vi har noget gult. Vi laver lige en gul sommerfugl. Sådan. Og vi kører lige igennem hakkeriet her. Sådan. Så tænker jeg, når jeg har gemt, eller når jeg har lavet den her, så hopper vi lige over og kigger lidt på det her, som er lidt rodebunken. Så I lige kan se, hvordan det er, jeg gør det. Det er ikke sikkert, at det er alle, der synes, det er så hyggeligt, at jeg bare sidder og samler her. Jeg kan se, der er mandefald på dem, der kigger med. Mariehønen var nummer 23, tak. Dejligt med sådan en facitliste. Tak, Anita. Så sætter vi lige mariehønen sammen. Og så har vi sommerfuglen her. Den skal jeg lige have embosset lidt. Det er ikke vigtigt, det bliver sådan super godt. Jeg skal bare lige have markeringerne på. Og så er der nemlig et lille trick, hvis man ikke kender det. Nu lægger vi den her på bordet. Og så kan vi jo tage den her. Der er stadigvæk lidt farve på. Så nu holder jeg her. Og så sværter jeg ovenpå her. Og vender lige om. Og så sværter vi igen på den anden halvdel. Sådan. Og så lukker vi denne her. Nu kan jeg så tage den ud, og nu har jeg markeret, hvor embossingerne er. Og det er også en måde, man kan gøre, når man bruger den. Det er ikke kun lige, når man gemmer den. Så har man forstærket embossingstederne. Og så tager man bagefter bare en vådserviet eller skyller sin deje. Og så er den gjort rent. Det er også en måde at fremhæve på, men det bedste er lige at få trykket kartonet op igennem. Så er man helt sikker på, at man får skarpe kanter. Og den her, den er jo blevet super fin i farvedelen. Så skal de nu sættes på. Så en sommerfugl, som var nummer 17, sætter vi på. Og en mariehøne, som var nummer 23, sætter vi også på. De behøver ikke sidde i rækkefølge. Jeg kan sætte dem præcis der, hvor jeg har lyst, og sætter bare det nummer, der er relevant ud for. Og det var som sagt 23, vi skulle have ved denne her. Der er et tretal der. Sådan. Og et syvtal. Så skal vi finde nummer 1 her bagefter. I forhold til stempler, så gør jeg nøjagtigt det samme med stemplerne. Dem gemmer jeg bare i nogle andre poser, end der, hvor jeg gemmer deje. Altså, at jeg blander kun dejes og stempler i den samme pose, selvom temaet er det samme. Altså, det her juletræ, eller grantræ, de rører ikke herover til de andre. Fordi det er et stempel, og fordi det ikke er i et stempelsæt, eller hvad det hedder, et sæt med et stempel og en deje. Hej Gitte, og velkommen til. Vi får lige puttet den her i. Så nu er mit tema dyr. Og nu kan der så være nogen, der tænker, hvorfor tog du så ikke rensdyret med, Sus? Jamen det er fordi rensdyret, det er sådan lidt specielt, og det er mere over julekategorien, at jeg vil bruge det rensdyr. Så derfor så vil jeg ikke putte den ned i de her dyr, som er en sommerfugl og en mariehøne. Så den lavet. Så lader vi lige det her være, så hopper vi lige over i de andre ting, der var her. Bånd og stencil. Det gør jeg noget ved.
de her ting, de bliver bare lagt et eller andet sted. Enten har man en kasse, hvor man sætter sådan nogle kort i. Jeg ved ikke helt, om jeg vil gemme dem, eller om jeg vil lægge dem i sådan en børnepulje, jeg har. Det er ikke besluttet endnu. Så de kommer i en kasse til det. Så har jeg sådan nogle pongponger her. Hvis man har en kasse til det, kan man gøre det. Man kan gemme dem sammen med nogle juleting. Hvis man har det, det er ikke helt besluttet endnu, hvor de her skal hen, for jeg tror ikke, jeg har noget med sådan nogle pongponger i herinde på mit kreaværelse. De ligger over i børneafdelingen. Men de her to ting, det har jeg et system for, og nu går jeg lige ned i en skuffe. Der bruger jeg også min lynlåsposer, og I har nok set det, men nu skal jeg lige finde en, der er plads på. Det kunne være den her. Det er min lynlåsposer. Det er et stykke rask karton. Det kan være chipboard eller bagsiden af en, ganske almindelig blok. Så tager jeg det her bånd, og nu har jeg bånd på denne her i hvid eller lidt beigefarvet, og så vil jeg simpelthen lave sådan en, opsnuring her af det her bånd. Og det er der nogen, der ikke synes er en god idé, fordi man får den her foldekant, jeg får herop. Men den måde, jeg primært bruger bånd på, der generer det mig faktisk ikke, at jeg får den foldekant. Det her endestykke, jeg har, hvis jeg godt vil holde lidt styr på det, så kan man købe sådan noget tape, som for mig hedder det scotch tape. Og så er det sådan noget mælkehvidt, jeg kalder det englehud. Det ved jeg ikke, om det egentlig hedder. Men det er ikke rigtig tape. Det er sådan noget tape, der ikke klister lige så kraftigt. Så det holder jeg lige båndet på plads med, og så rører det ned i den her. Og når jeg så skal lave et projekt, hvor jeg tænker, jeg skal have noget blonde med i hvid beige, så tager jeg denne her med, eller en af de mange andre, jeg har, og gemmer det der. Sådan noget bånd her. Det kan ligge i min... jeg går lige over. Det kan ligge i de her IKEA-skuffer, som jo kan hænge på de her plader, man sætter op på væggen. Og der kunne jeg jo bare folde det, og så lægge det her ned i, og så har jeg det her. Man kan også gøre en masse andre ting, det jeg også godt kunne finde på at gøre. Men jeg tror ikke, jeg har lige denne her omgang, men nu kigger vi lige her. Jeg skal bare lige se, om jeg har noget. Jo, det har jeg faktisk. Prøv at se her. Der kan jeg også finde på at tage et stykke karton, og så tage de farver, jeg har, og vikle noget om. Fordi hvis jeg skal lave noget, hvor jeg skal bruge noget bånd, så har jeg en lille smule med. For det her bånd, det køber jeg i store ruller. Og hvad mener man med store ruller? Jamen, det er så store ruller her, de er faktisk større end det, når jeg får dem. Og det her, det er købt hos noget, der hedder papirlageret, tror jeg. Eller er det papirgalleriet? Det kan jeg ikke huske, men en kontorforsyningsbutik, der ligger nede ved Nykøbing Falster. Eller i Nykøbing Falster. Der køber jeg de her ruller, og har gjort det i mange, mange år. Og har altid sådan noget på lager. Men sådan en stor rulle kan jeg jo ikke tage med mig. Eller jo, det kunne jeg godt, men det gad jeg nok ikke. Og derfor så ruller jeg det på her. Eller gør som det var, da vi fik det. Ruller det i sådan nogle små, det kender vi alle sammen vel, sådan en lille pakke her med bånd. Og så vil jeg, for at holde styr på det, stadigvæk lægge det ned i en lynlåsposse. Det er simpelthen det bedste for mig, det er alle de her lynlåsposer. Sådan. Og så har jeg nu styr på det her stykke bånd, men jeg kunne også have viklet det op. Nu var der ikke plads på denne her, jeg har ikke lige et ledigt stykke pap gjort klar. Så det kan blive en anden gang. Så det var det, jeg gjorde ved... jeg kan lige tage den her frem igen. Det var det, jeg gjorde med henholdsvis det ene bånd, det andet bånd. Om jeg ikke kan skrive, hvor det er fra, når jeg er færdig med liven. Altså det røde bånd. Jeg kan ikke komme det nærmere, fordi så skal jeg google, hvad butikken hedder. Den hedder Papirlageret eller Papirgalleriet, og så ligger den i Nykøbing Falster. Der er kun én af sådan en butik. Så det tænker jeg, det kan man godt finde ud af.
De her, hvad gør man så ved dem? Jamen, jeg har engang tænkt, om jeg skulle lave sådan en kasse, hvor altså nogen kunne stå ned i, og så kunne man stå og bladre i dem. Nogle er stive, som de her, og nogle er enormt bløde. Og da de her er lidt stive, så vil de jo godt kunne stå. Men lige nu bruger jeg jo det koncept, eller princip, eller hvad vi skal kalde det. Skal jeg lige herover klikke af? Hvis jeg kan, det kunne jeg ikke. At jeg bruger de her book rings. Og så laver jeg en farveprøve. Og det vil sige, at jeg skal have det her op at hænge. Måske her. Eller hvis jeg har et andet sted, hvor jeg synes, de skal være. Så det jeg vil gøre, det vil være, at jeg vil tage et sort stykke karton. Skal jeg lige have fisket op her. Kom så. Sådan. Og så vil jeg skære tre firkanter. Og Anita, hun svarede papirlæret. Og Astrid svarede, I var I gode. Tak for hjælpen, de damer. Det er så dejligt. Jeg vil skære den her lidt større. Så den skærer vi her. Så skal jeg have, gå ud fra de lige store, dem skal jeg have tre af. Fordi jeg har jo tre stencil. Vi skærer lige en tur mere her. Og en tur den her vej. Sådan. Så har jeg tre. Og jeg har de her stencil. Så nu skal jeg finde noget sværte, hvor jeg ligesom kan få det her til at gå igennem, så jeg kan se, hvad det er, der ligger her. Og der kan man jo bruge forskellige farver, hvis det er det, man vil. Nu tager jeg, det kunne jeg jo godt gøre. Vi tager lige et par forskellige her. Og vi tager den der. Se, nu har jeg taget tre farver. Og så vil jeg jo simpelthen bare sværte igennem her. Og så skal jeg lige have rengjort min stencil også, men det gør vi lige sådan i håndudgaven. Se, nu fik jeg jo smidt væk, hvad nummer de her stencil kom fra. Så hvis jeg gerne vil have skrevet det, så er der måske en, der lige kan skrive til mig. Ikke fordi jeg tænker ikke noget, men det kan vi jo godt gøre. Så hvis der er en, der lige vil skrive, hvad nummer de her stencil var, fordi nu spredte jeg jo min nummerseddel ud. Jeg fylder simpelthen lige farve igennem den her stencil, så vi simpelthen kan se, hvordan ser den ud, når den farve ligger. Hvor tæt kommer de her stjerner til at sidde? Hvordan er mønstret egentlig? Sådan. Den ser sådan ud. Det var den ene. Så tager vi lige en anden farve til den anden. Og det her, det gør jeg altså også med almindelig stencil. Den er da godt ødelagt, var? Den skal vist have en ny. Altså ikke almindelig stencil. Det er jo ikke, fordi de her ikke er almindelige. Men stencil, som er mærket Tim Holst, Gummi Japan osv., der gør jeg nøjagtigt det samme. 16. Tak, Anita. Sætter lige denne her på. Og så sværter jeg igen igennem her. Og her der er det jo selvfølgelig vigtigt, hvis man gør det på sort, man kan også gøre det på hvidt. Jeg har bare fået til vane at gøre det på sort. Fordi de fleste stencil, når man køber dem, så har de faktisk en sort baggrund. Eller det er i hvert fald dem, jeg har købt. Fordi så er det nemmest at se, hvad de er til. Så skal man bruge Oxide, for Oxide kan farvelægge på sort. Det kan vi ikke, hvis vi bruger en ink. Ellers så bruger man jo bare et stykke hvidt. Det behøver jo ikke at være sådan her. Af med den. Jeg tager lige en vådserviet og tør lige den første lidt hurtigt af, fordi vi skal lige noget mere med den. Og har jeg et stykke køkkenrulle. Det er der. Sådan. Den er der. Så rengør vi også lige denne her. Og så tør vi også lige den af. Så skal vi lige lave den sidste. Rykker lige den der. Jeg kan lige se, den er lidt fugtig nu. Og det var den med snevejret.
Så vi sætter den lige på og får lavet noget snevejrsprikker her. Og det gør ikke noget, hvis jeg kommer ud over kanten her, når jeg laver den her markering. Det betyder altså ikke noget. Det er kun for at få en fornemmelse af, hvad er det, der sker, når man farvelægger den her. Hvad er det, der får farve? Det kan nogle gange godt være svært at gennemskue. Selvom man står og kigger på den, og al logik siger, at det er jo prikkerne, du giver farvesus. Så kan man godt have en idé om, at den bliver meget farvet, den her, hvis jeg bruger den her stencil. Og når man så bruger den på sit projekt, så bliver man skuffet, fordi den netop gør det modsatte af det, man lige kunne huske, eller det, man lige troede. Så derfor er jeg rigtig glad for mine stencils-aftryk her, eller hvad vi kalder dem. Når jeg så har det her sæt, så skal jeg have gjort noget ved det. Og her kunne jeg jo også vælge at sætte sådan en her på. Den kunne sidde på bagsiden. Men jeg tager faktisk de her tusser, eller sådan en her. Det er lige meget en hvid liner. Og så vil jeg typisk skrive her, Marianne Design Jule. Julekalender 2022, nummer 16. Og det vil jeg så gøre på dem alle sammen her. Og en mere. Det er meget her, hva? Man skal skrive. nummer 16. Sådan. Når jeg så har gjort det, så vil jeg simpelthen tage hver stencil, sætte her. Enten så bruger jeg et hul, der er der i forvejen. Eller også så laver jeg simpelthen et nyt hul. Og så skal jeg jo beslutte, giver det mening at lave hul i hjørnet. Kan jeg det på dem alle sammen, for eksempel? Hov. Skal jeg lige placere dem rigtigt. Den hører til der, den hører til her. Her. Så jeg kan godt lave hul her i hjørnet. Det kunne jeg også her. Jeg kunne vende den her om, og så lave et hul i hjørnet. Og det kunne jeg måske også i denne her. Ja. Så det jeg vil gøre, jeg vil simpelthen tage alle de her tre dele, og det er så fordi, jeg har sådan et værktøj her. Ellers så kan man ikke gøre det, jeg gør nu. Jeg skal lige have det til at gå ned i hjørnet. Sådan, fordi så kan jeg gøre det på en gang. Og så tager jeg simpelthen, hvis man har sådan en her, som kan sætte eyelids i, og så tager jeg det store hul, og så går jeg simpelthen herind og klipper igennem hele baduljen. Sådan. Så har jeg nu lavet det. Så det kan hænge sådan her. Og så tager jeg et sted, og det bliver her, og så hænger jeg dem her på. Og nu fik jeg ikke lige hængt de sidste på, men det gør vi lige om lidt. Så åbner man jo bare ringen, hvor det nu er, og hænger dem her på. Se, det var faktisk slet ikke der, jeg lavede hullet. Det var der. Putter den lige derom. Der. Der. Og så tager vi den og sætter her. Så hænger de nu her, og så har jeg sådan nogle kroge, der er på de her, tavler. Der findes sådan en, der er lidt lang, hvor at jeg hænger flere af dem her på. Eventuelt bruger sådan nogle her, der også er fra IKEA. Der findes sådan en metalkabel, der følger med, tror jeg. Og så kan de komme op og hænge på den der stang.
Så det er den måde, jeg gemmer det her på. Så ved jeg ikke, om det er interessant at se, at jeg pakker de sidste ting. Sådan. Fordi i princippet, så er det det samme, og det samme, jeg gør. Jeg kan sige, at denne her kommer jeg heller ikke til at gemme. Det er ikke en af mine favoritter. Så det vil være en af dem, der ryger i Susses til salgpulje. Eller giv væk pulje. Så den putter jeg i en lille pose. Den er her. 22. Sammen med sådan en her. Så den, der er heldig at få eller investere i den, kan se, hvor den kommer fra. Og hvad er der mere her? Den her kommer jeg helt klart til at skal bruge, så den skal jeg have skåret en af, så jeg kan få den ned i. Den tror jeg bare lige, jeg skærer i sort. Så kan jeg lige lave en sort af den. Og lige igennem maskineriet her. Sådan. Og se, det her man får, det er jo et hul. Og derfor skulle jeg nok have lavet en lidt smartere en, så nu laver vi lige en ny. Jeg tager lige en, jeg skærer pænt. Så man ligesom kan finde ud af, at det er hullet, man får. Det er jo lidt vigtigt. Kan den være der? Vi prøver. Der. Og der. Så skærer vi den lige igen. Det havde jeg lige glemt, at det var sådan et hul, jeg fik. Det kunne være, at jeg skulle vende den rigtige vej, så bliver den bedst, når jeg laver den. Så kører vi lige den igennem her. Sådan. Den her smider vi lige ud. Og så tager vi lige den her forsigtigt ud, så jeg ikke får den ødelagt. Sådan. Og den her, jeg lavede før, der kan jeg jo gøre det samme, som jeg egentlig har gjort på dem her. Det er, at jeg klipper den fri her. Så kan man altid bruge den her til noget et andet sted. Og så skal jeg lave min pose. Og jeg tænker, at vi måske skal op i nummer større. Eller hvad? Kan den godt være der? Det kunne den faktisk godt. Jeg tager den her, som passer til den her pose. Og så klister vi denne her på. Og jeg tror lige, jeg sætter ham på først. Så jeg ikke får gemt logodelen. Så nu limer vi lige den her på først. Og så kan vi altid lige trimme den, hvis den går for langt ud. Men det tror jeg ikke, den gør. Sådan. Og så skal vi have denne her. Og den kan vi godt sætte ind over. Jeg kan eventuelt klippe lidt af toppen, hvis det er. Så nu putter jeg ikke lim helt op. Og så prøver vi at sætte den. Jeg ved jo godt, det er Marianne julekalenderen, så det gør ikke noget, jeg ikke får logoet med. Så den vil jeg bare trimme her. Sådan. Og så skal der stå nummer 5. Det har vi der. Nummer 5. 17. Hvor kom den fra? Den kom fra sommerfuglen. Den skal vi også have væk, så jeg ikke laver forvirring for mig selv. Nummer 5. Så smider vi den her ud. Og den her kan vi også godt smide ud. Det var Mariehønen. Sådan her. Han er altså sød, ham her. Ramstyret, ham kan jeg rigtig godt lide.
Og igen, ligesom før, nu er det jo svært at se, hvad det her er, når jeg lægger den der vej. Men det er igen for at beskytte min pose. Og dem her, jeg har klippet sådan ud, dem putter jeg i. Så jeg også har dem. Sådan der. Og hvis vi så bare tager sådan en som et stempel, så er der ikke nogen ben i, hvad jeg gør ved sådan et stempel. Andet end at det er nummer 6. Og vi skal have sat denne her på. Der kan det så være en ulempe, at man bruger sådan en blank side som denne her. Fordi det jeg nemlig vil gøre, og det kan jeg altså godt stadigvæk gøre. Jeg skal bare bruge noget andet stempel, og så skal den have lov til at ligge og tørre lidt. Det er, jeg typisk vil... tager lige det her. Jeg vil simpelthen lave et stempeltryk af den, jeg har her. Og jeg vil bruge noget ink, som er permanent. Og derfor bruger jeg en archival. Og så vil jeg stemple her. Og så skal den tørre, uden at røre ved den, for ellers så tværer det ud over det hele. Så det skal jeg lige prøve at lade være med. Sådan der. Og sådan. Sådan en her, den har spidse hjørner, så jeg vil anbefale, at man tager en eller anden form for hjørnerunder. Og der kan jeg bedst lide at bruge den her Crocodile. Og jeg lægger dem lige oven på hinanden, og så tager jeg simpelthen og runder hjørnerne på det her plastik. Og det gør jeg simpelthen, fordi når jeg putter det her ned i en pose, i en plastikpose, så river jeg hurtigt hul på plastikposen, hvis den har skarpe hjørner. Så derfor runder vi hjørnerne. Og se, nu valgte jeg faktisk en enorm stor en. Det skulle jeg ikke have gjort, for den skulle faktisk bare have været her. Men det kan jeg jo nå at lave om på. For jeg kan jo bare pille den her af. Og så skærer vi den her ned, hvis jeg kan. Det kan godt være, jeg ikke skulle skære den. Den er ikke helt tør endnu. Så jeg kan klippe den. Så hvis jeg klipper ved siden af teksten. Sådan. Og så kan vi tage lidt af bunden. Så får vi lidt mere plads op i toppen. Og så skal vi have klippet lidt af toppen. Sådan. Og så kan vi jo se, om den stadigvæk kan sidde der, eller så har jeg jo bare en ny af dem her, men jeg tror godt, at jeg kan få den limet på. Jeg har masser af dem. Så ingen panik i det. Sådan. Og det var så nummer 6. Så den skal vi også have sat på. Sætter vi her. Og den skal så i den her pose, men jeg skal lige give det her en chance for at tørre. Så derfor så samler jeg lige det her og lægger det ud til siden, så jeg ikke får det ødelagt. Men det var nummer 6. Så har vi alt det her over. Skulle vi ikke tage det? Og her der kan jeg vælge at gøre to ting. Jeg kan vælge at sige, at alt det her er det samme, men græs bruger jeg nogle gange ikke sammen med små træer. Så derfor så vil jeg lave to pakker. Jeg vil lave en med græsset, og jeg vil lave en med grantræer. Og det er mere i forhold til, hvad det nu er. Nu tror jeg lige, at jeg klipper den her først lige med en saks, for at få det der klister af. Så jeg ikke får klister i min skæremaskine en gang til. Det her det er forsiden. Oh. Det bliver hverken lige eller kønt, men jeg skal bare have de her stykker af, og jeg fik jo revet mine forside stykker, så derfor vil I kunne se, at jeg har klistret den sammen.
Men i stedet for at bruge mit eget pap til baggrunden, så kan jeg jo lige så godt bruge det pap, der fulgte med julekalenderen. Sådan. Så klister det kun i min skraldespand. Sådan. Og så vil jeg lige igen på denne her finde nogle kanter og få skåret dem lidt rene. Det kan være lidt svært i den her skærmaskine, fordi lige nu er det for stort, så jeg kan ikke skære ude på de her sider. Men det gør ikke så meget, fordi jeg kan bare vælge at skære efter højden. Og nu roder jeg rundt i de her træer, så nu kan jeg ikke huske, hvad der var hvad, tror jeg. 2 og 14, jo, den fik vi først. Det kan jeg huske. Jeg skal lige finde ud af, hvor stor en pose jeg vil bruge. Jeg vil bruge denne her. Så skal vi bare have højden. Det er sådan cirka der. Så cutter vi hovedet af dem. Og nu har jeg jo så i hvert fald en lige vinkel i bunden. Så kan jeg skære her. Og så kan jeg vende den om igen og lige tjekke, at min vinkel her bliver lige. Og så skal jeg have bredden. Det er lige der. Lige ved siden af døren. Sådan. Og så sætter vi igen et logo på her af julekalenderen. Hvis man ikke kunne genkende den. Og pyt med, at jeg grisede hernede, for jeg skal jo have dem her sat på. Så dem kan vi jo sætte oven i min limklatter. Vi sætter en der. Og vi bruger en hvid herover, tror jeg. Sådan. Og den sætter jeg her. Og det her skulle gerne være 2. Og den anden skulle gerne være 14, hvis jeg husker ret. Kan du blive der? Så vi skal finde et ettal, et total og et firetal. Så nu skriver vi 14. Og det skriver jeg hernede. Jeg kunne også skrive det i træet for eksempel. Man behøver ikke skrive det ude ved siden af. Se, nu skriver vi 14 her op på træet. Så er man ikke i tvivl om, at det var 14 denne her. Sådan. Og et total. Den sætter vi her. Så smider vi lige de her to væk, så jeg ikke roder rundt med dem. Putter det ned i en pose. Sådan. Og skærer siden ned mod kartonet og ned med dem. Mine ekstra træer, som jeg nu har, enten et helt andet sted, eller ligger dem her i, hvor at, jeg har dejsene. Og nogle gange så gør jeg det her på bagsiden, andre gange ligger jeg dem om på forsiden, og måske i deres egen lille pose, hvis jeg vil det. Men nu rører de bare herom. Så er der styr på den. Så er der vores lille græs. Det er jo lille bitte, så der kan vi ryge i en lille pose her. Og vi skal skære en lille, der skal bruges her. Det er her. Du behøver ikke at spare på det her karton. Fordi vi mangler ikke så mange at få pakket ind her. Tager lige, den skal skæres der. Og hvis der er noget, I gerne vil vide, så spørg I jo bare. Det er tilladt at stille spørgsmål. Den bliver for stor. Vi må nøjes med den lille igen her. Så på med den. Og heroppe havde jeg jo fået ødelagt mit karton ved at få revet den over, så nu sætter jeg den herop. Så er jeg i hvert fald helt sikker på, at mit karton det hænger sammen. Og så havde jeg jo allerede sådan et lille græs
tørs ting her. Den kan vi så sætte på nu. Og sætte her. Vi ser, man kan få dem alle sammen til at hænge nede. Og så skal vi finde, et et-tal og et nummer 6 eller 9. Der var i hvert fald en 9'er her. Eller et 6-tal, det ved jeg ikke. Det er lige meget i denne her udgave, og der ligger en 1'er. Den napsede jeg. Det, der også er lidt hyggeligt ved det her, synes jeg faktisk, det er det her med at lave den her indpakning bagefter. Og så sidde og beslutte med sig selv om, hvordan vil jeg gerne have det er præsenteret. Og nogle gange, så kunne jeg godt ønske mig lidt tilbage til, at jeg bare havde metalpladerne og bare sætter dem på og er ligeglad, hvor de kommer fra. Og så har jeg græsstrå sammen med græsstrå. Men det er jo ligesom, hvad man tænker. Jeg kan lige se, at Astrid har skrevet, hun har brugt den meget, efter hun har fået den. Det må være rensdyret, der er skrevet på. Og så var der en, der skrev en ked af det smiley før. Det ved jeg ikke lige, hvorfor. Om det var en trykke forkert ting. Sådan, nummer 19. Så har vi den her lille. Og det her tilbage, og det er jo stempel alt sammen, og det er stempelhjul. Så jeg kan jo vælge, om hvis jeg har noget tema. Jeg har et tema, der hedder jul, sne. Og det er jo i hvert fald denne her. Det her, det er egentlig bare jul. Og så har jeg også en, der hedder jul, græn og pynt, for eksempel. Det her, det er også bare jul. Så dem her kunne jeg jo godt sætte sammen, hvis jeg ville det. Men måske har jeg brug for kun at tage juletekster med. Fordi jeg bruger måske ikke stempler til det projekt, jeg laver, når jeg tager min juleting med. Så det her, det vil faktisk ende ud i at blive hver sin lille pakke. Fordi det synes jeg giver mest mening for mig. Så jeg finder lige to små poser. Sådan. Til de der to stykker. Og der skal vi bare have skåret. Jeg tænker lige, at vi tager den her. Og laver lige en lige kant. Så måler jeg lige en bredde, der hedder der. Sådan. Hvis det ikke var forkert. Det var det. Det var for meget. Så tager vi lige lidt af. Det blev sådan. Og så skal vi have en højde. Den hedder 3/8. Der er en der. Og igen. En der. Sådan. Og det her, det er nummer 4. Så den kan vi jo lige sætte på, så kan jeg i hvert fald huske, hvad det er. Sådan en, og nummer 4. Vi sætter lige en 4 her. Det gør vi ikke. Vi tager en ny 4, for det her, det var en, jeg limede forkert på. For det ikke skal være en, så tænker jeg, at vi sætter den her over denne her side. Og så tager jeg lige en 4 og limer på bagsiden og ikke på forsiden, så kommer det til at se bedre ud, når jeg sætter den på. Sådan. Nummer 4. Og så skal jeg lave det her stempeltryk. Og det tænker jeg egentlig ikke er at gøre direkte herpå. For det tror jeg faktisk bliver lidt noget skidt. Sætter lige en på her. Og den hedder nummer 13, så der skal vi finde et tretal. Det var der. Og en etter, den er her. Tror nok. Nej, det var en 7. Det var en etter. Sådan. Og hvis man ikke vil stemple direkte på det her omslag, man har, så kan man jo bare stemple på et stykke karton. Så finder man jo bare en eller anden restting. Og så tager man sit stempel. Og man kan godt bruge sin stamping body og alt muligt andet. Jeg vælger bare lige de nemme løsninger her.
Og så stempler jeg her. Så står der Merry Christmas. Vi laver lige en ting mere. Jeg tager lige den derover. Og så tager vi lige denne her. Den stempler vi også lige. Den stempler vi direkte. Og håber det går godt. Det gjorde det første gang. Og den vil jeg bare stemple igen ovenpå her. Og den smutte lidt for mig, men det gør ikke så meget. Bare det, jeg får stemplet det, det er det, der er det vigtigste. Vi skal lige have en vådserviet, der blev væk. Så tager vi en ny. Sådan. Og så skal vi lige have tørt stemplerne af her. Inden at det permanente ink, det sætter sig for godt. Denne her skal jeg også lige have rundet hjørner på, så jeg ikke klipper hul, eller hvad hedder det, skærer hul i min papirspose. Så jeg holder dem simpelthen bare sammen, fordi jeg har denne her gode hjørnerunder. Hvis man har nogle andre udgaver, så skal man jo lige være sikker på, om det her kan lade sig gøre eller ej. Nu kan jeg så ikke mærke, hvilken side der er stemplet på. På denne her. Jeg tror, det er her, den skal sidde. Sådan. Hvis man får sat det her forkert, så kan man opleve, at selve motivet, det smuldrer. Og det er der ikke noget forkert i. Man skal bare lige være opmærksom på det. Hej, Naja. Jeg runder også lige hjørner på denne her. Jo mindre de bliver, jo sværere bliver det. Men det er simpelthen for at sikre, at mine poser de holder længst muligt. Men det går. Sådan. Merry Christmas. Så skal den sidde herom. Og sådan. Vi starter lige med ham her. Ej, vi kan lige tage ham her og se, om den ikke er blevet tør. Jo, det er den. Den løber ikke ud, når jeg kører på tværs. Så nu kan vi putte juletræet ned i posen. Og stemplet her på bagsiden. Sådan. Og det samme gør vi bare med ham her. Jeg tror også, han er ved at være tør. Nej, det gør vi ikke. Vi skal lige skrive 13 først. Hvad det her det skal blive til, det er min indpakning eller min opbevaring af mine dies og stempler fra Marianne julekalenderen. Det er det, vi laver i dag. Hvad gør Sus så med de her ting, hun har fået? Og der er faktisk kun to ting, jeg har sorteret fra og tænkt, det er ikke noget for mig. Så det synes jeg egentlig er meget godt gået. Der var lidt flere ting sidste år, som jeg har sorteret fra. Og vi skal også lige tænke på det her, får vi brugt det? Og ellers må man beslutte sig, at man en gang om året laver en oprydning i sine ting og simpelthen får sorteret ud og siger, hvad kommer jeg ikke til at bruge? Det var 13, og 4 har vi pakket væk. Den har vi lavet her. Og der kan man jo bare klippe ud her. Og så sætte på. Og så på den måde vise, hvad stemplet det kan. Sådan. Og vi havde skrevet det jo nummer 4. Så mangler vi faktisk bare at få styr på nummer 11. Så har vi været alle de ting igennem, som jeg egentlig har et system til. Sådan der. Så vi skal have fundet en pose, som nummer 11 kan være i. Den skal være større end denne her. Så vi hopper op i model nummer stor. Og så skal jeg lige have skåret igen. Noget genbrug. Fordi vi nu har det her karton, så kan vi lige så godt bruge det. Jeg skal skære lige op over kalender. Så det bliver lige der. Og så skal jeg skære en bredde. Og det er lige efter idé. Det
her. Var det ikke den side af edet? Nej, det var den anden side af edet. Sådan. Så tjekker vi lige, den kan være der. Og se, den her del, den kan jeg jo ikke bruge. Det var for meget. Den kan jeg jo ikke bruge til at lave et baggrundsstempel på. Så der skal jeg lave det her panel, jeg kan stemple på. Så jeg bliver nødt til at finde et stykke karton, som jeg laver mit stempeltryk på. Men det gør heller ikke noget. Og så sætter vi en lidt større en af dem her på, tænker jeg. Den skal sidde her. Og så skal vi have to ettaller. Der var en der. Tror jeg har set en mere. Dem sætter vi på. Og se, hvorfor limer jeg så på forsiden? Så håber jeg, at jeg har nok her. Ellers så skal vi have skåret noget mere. Der var en her. Jo, jeg har fundet en mere. Den sætter vi heroppe, så den er lidt nemmere at se. Og et ettal her. Sådan. Og så tager vi lige dem her. Dem skal vi nemlig ikke bruge i denne her omgang, men jeg kan jo sagtens bruge dem til noget andet. På et eller andet tidspunkt. Og ellers, hvis man ikke gider at gemme alle mulige ting, så smider man dem ud. Så brokker Lasse sig. Jeg far går med et eller andet. Jeg skal lige finde en lidt længere stempelklods. Så tager vi lige et stempel af det her. Hvorfor tager du ikke dem fra kalenderen? Når de der nummer. Fordi at det ikke altid er, de passer, synes jeg. Så derfor. Så sætter jeg min egen på. Og igen, fordi at det er min opbevaring. Og det er, hvad hedder det, kreativiteter. Og så får jeg også lidt ud af at sidde og lave det, der skal bruges til den her kalender. Men jeg kunne da sagtens have klippet dem ud eller punchet dem ud. Det er bare ikke på alle, hvor jeg så synes, de ligesom kommer til at passe. Men det bestemmer mig jo selv. For mig har jeg ikke lyst til at bruge dem, som de er. Så derfor laver jeg mine egne. Nu har jeg stemplet på denne her, så vil jeg jo bare klippe rundt om. Og sætte den på mit kartonstykke her. Sådan. Og sådan her. Hvis jeg skulle bruge den der, så skal jeg jo ud i, at jeg enten kører det igennem min dejemaskine, eller jeg har en eller anden punch, der vil klippe i det her karton. Jeg er ikke engang sikker på, at den her vil, og den er også for bred til, at jeg kan få det her tal i midten. Den kunne godt lide. De er ikke så super gode, de cirkelpunch, jeg har. Men så skal man have plads til et stort 11. Og jeg synes, det er tydeligere end det her. Men igen, Naja, hvis du tænker, at det vil du bruge, så synes jeg, du skal gøre det. Det her, det er et eksempel på, hvordan jeg gør. Men tak for spørgsmålet. Hov, jeg skal også lige huske stemplet, det ligger hernede. Det er jo også det her med... Nej, nu smider jeg en plade til halsbanden. Det er jo også det, der er meningen, at I gerne må spørge mig om, hvorfor jeg gør, som jeg gør. Så alle spørgsmål er velkommen. Nu skal vi lige have vendt den her rigtigt. Sådan. Jeg kan godt lide, at det her billedmotiv bliver sat sådan, så rigtigt som overhovedet muligt. Hov, der skal jeg også lige have rundet hjørner. Vi tager den lige af igen. Og runder. Så jeg ikke prikker hul i min pose. Og en til. Og en til. Sådan. Det er den her vej. Yes. Sådan. Hej til Johan. Vi er næsten færdige. Vi er nået til den sidste
del i indpakningen her af min Marianne julekalender. Og jeg skulle ikke bruge det nummer 11 der. Ned i posen med papstykket og ned i posen med mit stempel. Og så har jeg ikke mere, jeg skal have gemt af de dele, der er her. Så derfor behøver jeg ikke at gemme dem her. Så i år havde jeg rigeligt. Nogle år synes jeg hurtigt, at jeg får dem brugt. Men i år havde jeg faktisk rigeligt. De her stykker karton skal jeg heller ikke bruge til noget, fordi det er fra kalenderen. Men jeg endte faktisk med at bruge genbrug til stort set det hele, jeg lavede. Det synes jeg, der er en god ting at tage i mente. I de her sparetider skal jeg lige have min ting ud af min hjørnerunder her. Sådan. Så kan det også ryge på plads. Og det kan ryge i skralderen. Så skal vi lige se, hvad det var, at vi fik ud af denne her. I kan også lige tage det her. Det var alle de poser, som jeg havde brugt midlertidigt. De var jo alle sammen i samme størrelse. Og nu kan jeg så tage de her frem. Og de her, som jeg ikke skulle gemme. Og det jeg jo så vil gøre, det er, at jeg nu vil putte de her dele ekstra. I stemplerne har jeg jo ikke noget. Jeg havde nogle ekstra græs. Dem tager vi og putter ned i græsposen. Så har vi styr på dem. Sådan der. Så var der noget tag her. Og der var nogle juletræer. Dem lægger vi også ned i. Så vi får styr på, hvor vi har det henne. Og jeg kan lige se. Velbekomme, Anita. Og tak, Janni, for kommentaren. Smart opbevaring. Der er rigtig mange, der har tingene stående i CD-lommer af forskellige art på magnetplader. Det har jeg også haft en gang. Jeg synes bare, det blev for tungt. Det er smart, at det er det stående sådan, men i princippet kunne jeg også godt have det her stående, og så kunne man bladre i dem her. Jeg har det jo så bare i de der papkasser, som I har set mig bruge. Se, denne her lille fyr, som jeg havde lavet nogle af her i liven, det er jo den, jeg har besluttet, jeg ikke kommer til at bruge, altså ham her. Jeg tænker ikke, jeg skal bruge ham mere. Men dem, jeg har lavet, måske lige på nær denne her, den kan vi putte ned igen. Den, og måske også den her stencil, hvis det er nu en, der har set min lege, der godt vil have stencil, ellers så kan man lave den selv, men den kan vi også putte ned i posen. De bliver lagt til side, og hvis jeg så fortryder, kan jeg jo altid hente dem. Tak, Anita. Endnu en fan af min opbevaring her. I skal nok, hvis I hænger på til det sidste, se, at jeg putter noget i kasser. Lige nu ligger vi bare lige de her dele ned i, hvor de hører til af det, jeg har skåret. Også den her, der ikke var helt rigtig, fordi den blev dårligt skåret, den ligger vi også i. Nissehuerne, de rører også herned. Nu har vi jo skåret dem. Jeg kunne også sætte mig og lime dem. Det gør jeg måske også, men lige nu putter vi dem her i. Sådan. Så mangler vi taggen. Den er her. Og delene, vi havde til taggen, rører ned i her. Sådan. Og det her, det gemmer jeg jo, fordi det er noget, jeg har lavet. Jeg kan godt bruge det, men jeg tænker ikke, jeg skal gemme delen til, at jeg kan lave flere. Så den har jeg pakket væk. Så nu kom vi ud i, at jeg fik de her pakker ud af det, ved at jeg har pakket noget sammen. Hvis man ikke var med fra start, så må I lige se den, når jeg gemmer den. Bånd har jeg gemt her, og nu kan jeg jo så bare lægge det på plads der, hvor det hører til. Båndet fra Marianne julekalenderen behøver jeg jo ikke at vide, at det er fra Marianne julekalenderen. Og det samme gælder denne her snor. Det behøver jeg jo heller ikke at vide. Så tager vi de her to. For mig, der er det hus og have. Og jeg tager så en... De er ved at være godt fyldt op, så jeg skal lige se, om jeg kan finde en med et plads i. Det kunne jeg nok ikke. Vi får den her.
Ellers må jeg tage en mere i brug. Det er som sagt kasser, man ikke kan købe herhjemme. De er købt på AliExpress, og de kommer fra Holland. Og de koster i stedet mellem 60 og 70 kroner for en. Og de er dobbelt størrelse af de Artbin fotoboxes, kan lige tage en frem, som man kan købe herhjemme. Så dobbelt så store er de. Og så har jeg min dies hernede. Det her det er hus og have. Der rører de her ting i, for det synes jeg, de passer til. Så havde vi noget dyr. Og jeg har også en, der hedder... Jeg har også en, der hedder blomster. Den kan vi tage først. Der er flere, der hedder blomster. Vi havde noget med noget blomster. Den var her. Så rører den ned i her. Og hvis jeg ligger det rigtigt, så kan der være mere. Lige nu ligger de meget dårligt, men hvis jeg nu ligger den her vej sådan, så har jeg blomster. Ned med den. Jul. Tak. Hov, der var også noget hus og have. Men det er bare i stempler. Så den skal jo i min stempelkasse og ikke i min dejekasse. Og når mine kasser bliver stempel, så har jeg lavet sådan et sådan en æske, jeg ligesom har puttet i, som er gul, fordi det betyder, at det er stempler. Så ned med den. Så havde jeg noget dyr, så jeg skal lige se, om jeg kan finde. Uden at stå på hovedet her. Ja, det der ligger på gulvet. Se, der var en dyr. Og der var en mariehøne i forvejen. Så den ryger ned her. Og mine stjerner. Det har jeg også en, der hedder. Den hedder faktisk stjerner, stjernetegn, dies og stempler. Derfor har jeg puttet en lille smule gult på. Og lige nu står de i en reol, hvor jeg kun kan se denne her del. Tidligere havde jeg dem stående, hvor jeg kunne se denne her del. Det er derfor, det har tekster to steder. Og hernede har jeg så de stjerneting, jeg har, og alle de her stjernetegns ting fra Bejlene. Og der ryger nu min nye stjerne ting ned i pakken. Jeg vender lige den der om igen. Sådan. Så når jeg skal lave noget med stjerner eller stjernetegn, så er det den her kasse, jeg vil tage frem. Så er vi nået til tag. Det siger også sig selv. Det er også bare en kasse, der hedder noget med tag. Der er en der. Sådan. Og der vil jeg også bare putte dem i. Sådan. Så ligger den næste gang, jeg skal bruge nogle tag. Så bliver jeg præsenteret for, at jeg også har en udgave der. Og nu skal jeg også snart pakke alle mine juleting væk. Så får jeg lidt mere plads igen. For lige nu falder jeg over alt muligt. Nu skal vi se, jeg har en, der hedder Jul Nisse Dies. Den er her. Der tænker jeg, at vi skal have nissehuerne ned i. Sådan. Så har jeg en, der hedder Jul Sne Dies. Men det her, det er jo stempler. Og det her, det er en die. Så jeg har også bare en, der hedder Jul Die, som der ikke er nogen kategorier. Og der ligger faktisk nogle grænstyr i forvejen. Så der ryger den her ned. Og stempler, de hedder bare stempler jul. Der har jeg ikke nogen. Der har jeg ikke nogen sådan temaer på. Skal jeg bare lige finde en, der er plads i. Her. Så der vil jeg simpelthen bare lægge det, der er her, ned i. Og så er der samling på dem. Det sidste, jeg har glemt at vise for dem, der ikke var med fra start, det var min stencil, som vi lavede farveprøve af. Klippet hul i, eller ikke farveprøve, stempeltryk hedder det. Nej, det hedder det heller ikke. Hvad hedder det? Stencilaftryk. På et stykke sort karton, og så er den i sådan en book ring, og på sådan en klemme fra IKEA, og så bliver den hængt op på mine stativer fra IKEA, eller hvad det hedder, de der tavler, jeg ikke kan huske,
navnet på. På sådan nogle lidt lange kroge, der ser cirka sådan her ud. Lidt ligesom sådan en bogstøtte. Krog ting noget. Men det tænker jeg faktisk var alt for kalenderen. De her ting har ikke nogen sådan fast skådis. Tak Anita, du er simpelthen min redning i dag med alle de der navne. Det her har ikke som sådan nogen fast plads hos mig, så jeg har nogle steder, hvor jeg har nogle papstykker med motiver, der vil de putte i. Denne her vil lige nu ryge i sådan en skål, der står på mit bord med lidt forskellige juleting og et par bolcher, som jeg skal finde ud af, hvor vi har gør af det. Og de her to ting, som jeg ikke tænker, jeg skal gemme, de skal ud i Susses til salg i vægtkasse. Så det var faktisk alt, hvad jeg havde med Marianne julekalenderen. Og så, er min næste opgave bare at få pakket de her ting, som vi har lavet. Jeg ved ikke, om det hele er Marianne, men jeg kan jo lige samle sammen her, fordi det er blandet lidt sammen med gummiaberne også, kan jeg se. Og det er simpelthen alle de der ting, som jeg fik lavet. Her der står faktisk lidt, jeg havde taget frem for sidst, kan jeg se. Ja, sådan gjorde jeg sidste år. Ikke lige den der, men dem her. De skal nu også lægges på plads i de temaer, hvor de hører til. Og det er også bare sådan nogle billeder fra kalenderen sidste år. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har puttet dem i der. Men det skal jeg også have lagt på plads. Og det her, det var så noget af alt det, vi fik lavet af forskellige kategorier. Jul og ikke jul, og der er lidt af det hele her. Alt muligt forskelligt. Jeg kan lige sprede det lidt ud her. Så kan vi lige få et sidste kig på, hvad alt det her var for noget. Nogle kort. Ham kunne jeg godt lide, ham der med hul i næsen, hva'? Og nogle andre kort her. Nogle af de lidt, eller et af de lidt svære kort. Julekort. Så der er lidt for, det var en anden. Der er lidt for en, ej det er også en anden. Sådan. Lidt for en hver smag her, tænker jeg. Og det skal jeg jo selvfølgelig også have fundet ud af, hvordan skal jeg have gemt min tag, som vi ikke har brugt på pakker i år. Jeg har ikke brugt nogen af dem fra i år, så de bliver gemt. Dem vil jeg typisk gemme i sådan nogle her, igen, art bindkasser. Der vil jeg lægge min tags i, så har jeg dem nemt til næste år. Og måske til inspiration her før julen, når vi kommer til en ny sæson, hvor vi begynder at lege med det. Men hvis der ikke er nogen spørgsmål til mig omkring alt det her, så tænker jeg, at jeg vil gå ned og få noget aftensmad. Hvilke kasser bruger jeg til at opbevare poserne i, har Janni skrevet. Jamen det er de her kasser, jeg går ud fra, det er det du mener. Dem her. Og det er en plastikkasse, som jeg køber igennem det, der hedder AliExpress. Og de bliver sendt fra Holland. Og de koster imellem 60 og 70 kroner for sådan en enkelt kasse. Og et eller andet sted i min gruppe er der link til den her kasse, hvor det er, jeg køber den henne. Så det må I lige gå ind og lede efter. Det er i hvert fald det, der er nemmest for mig. Og velbekomme, Anita. Og tak for nu til Linda og Naja og alle jer andre. Det har været så hyggeligt. Jeg vender jo tilbage. Jeg ved ikke, om jeg kommer forbi i morgen. Men ellers så vender jeg tilbage på torsdag over hos Luna Hobby, hvor vi kigger videre på gummiaben julekalenderen, hvis man har den, eller hvis man bare gerne vil se, at jeg leger med noget. Så er jeg derovre på torsdag kl. 19.30. Men jeg kunne godt finde på at dukke op her på min egen kanal, enten i morgen onsdag eller torsdag i løbet af dagen. Det kommer lidt an på vejr og vind, og jeg har også nogle andre ting, jeg skal have lavet lidt hemmeligheder, lidt forberedelser og alt muligt andet. Jeg kan også lige nævne,
Jeg kender ikke status. Men nogen har måske opdaget, at der over hos Luna Hobby er dukket et kursus op i slutningen af januar. Der er ikke noget billede på kurset, fordi det har jeg ikke fået leveret til Karsten. Men det er simpelthen et album, vi skal lave fra start til slut. Forstået på den måde, at vi skal lave omslaget af albummet. Vi putter mønsterkarton og sådan nogle ting på i slutningen af kurset, hvis vi når det, eller så finder vi ud af, hvad vi gør bagefter, hvis vi ikke når det. Så man laver sådan et basisalbum, og dem, der har set mit fødselsdagsalbum, fra da jeg blev 50, så er det det album, der er kursus på. Men det ligger, og det er kursus slut januar, den 28. 29. tror jeg det hedder, januar. Men der kommer billede på, jeg skal bare lige have lavet noget færdigt, inden jeg lige tager et ekstra billede og sender til Karsten, så det håber jeg på, at jeg kan gøre i morgen. Men hvis I har lyst til det, så synes jeg, I skal melde jer til. Der er kun 12 pladser på de kurser, så det er først til Mølle. Hvornår det var? Sidste weekend i januar. Jeg mener, det hedder den 28. og 29. januar. 28. 29. Er det ikke sådan, det hedder? Vi bladrer lige. 28. 29. januar. Jo, det er både lørdag og søndag, man skal sætte af hele lørdagen. En lang lørdag og en kort søndag. Og bliver vi ikke færdige, så må vi snakke sammen om, hvilken dag vi ellers kan mødes til at arbejde videre ud fra det, der er i mit kursusoplæg. Man bliver ikke 100% færdig med sit album. Det kan jeg lige så godt sige. Og for dem, der ikke kan huske, hvad det er, så får I lige lov til at kigge på det her. Jeg skal lige have sat det her fast, inden jeg tager et billede. Men så er det her album. Og når jeg lige får gjort lidt mere ved det, så kommer jeg til at lave en live over hos Luna, hvis det ikke allerede er blevet udsolgt, hvor jeg gennemgår, hvordan det her ser ud. Det håber jeg på, at jeg kan gøre en af de næste par dage. Så hold øje med det. Men det var alt fra mig nu. Så vil jeg sige tak for i dag. Og vi ses forhåbentlig en af dagene på et eller andet tidspunkt. I må have det godt. Hej hej.